1, 2, 3, 4. Drejer. Fedt. Fjer. Tørre. Tøjler. Tøjler. Lili. Lili. Pelser. Pelser. Lili. Pelser. Hanne. Hanne. Henne. Kager. Flækker for fat i maven. Flæsk. Flæsk. Kylling. Ikke godt for hjertet. Rigtigt briller. Frikadeller. Ikke godt for noget. Undgå Lego. Undgå sokken. Under slanger. Skabet. Undgå løg. Under ægte skabet. Jeg sang surt og farligt. Hvorfor gjorde du også det? Det ved jeg ikke. Vil du viske? Kan du godt viske endnu? Livet. Flytter, trækker. Flytter, trækker. Det er lang dag. Marmelade. Giver sættende ører. Lapskov trækker. Skønnelægen sammen. Æg for arvene til at sidde skæv. Skålbrød påvirker. Stemstem. Radiser. Haps. Tag det lige igen. Jeg glemte det der. Okay. 1, 2. Trækker horisonten. Ærter. Danser. Udvikling. Kommentur. Klar. Morgenmad. Klar. Udvikling. Appetitten. Klar. Derfor. Mad er ikke godt for maven. Livet er Usund. haps. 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 Åh, Gud. Okay.